Den 2.7.25. Klokken er 18:32. Jeg er her på værelset. Det er til at holde ud i forhold til varmen. Det jeg har gjort nu, det er, at jeg har skrevet en anmodning om en agenda til lægesamtale her med cheflæge Per på fredag. Jeg synes, jeg har været sådan rimelig tilbageholdende, men faktum er jo, at det er så ulideligt at være spærret inde her uden en slutdato, og efter så mange måneders indespærring allerede, at det er tortur. Men jeg kan ikke skrive det så eksplicit til Per, for så vil han selvfølgelig blive fornærmet, og så risikerer jeg straf i form af, at jeg skal være her endnu længere, eller i værste tilfælde tvangsbehandling. Det er tortur, det er ulideligt, og jeg kan ikke holde det ud. Og sådan har det været hver dag i lang tid efterhånden, så det er nødt til at stoppe.